Ja, så er der kommet anden udstødning og 17,5 på, og der er kommet højere gearing. Så mangler vi bare den store udstødning på et tidspunkt, og så en 28 mm i stedet for den der 17,5. Så vi må se, om den kan starte. Den startede da lige så sødt. Det var godt nok. Ja. Så skal det nok spacere nu. Skal vi prøve at give fuld gas. Det var jo ikke andet halv gas, jo vel. Så det bliver spændende. Så, men hej hej.